Men det er sej at få startet op, det hele det er frosten. Vi er godt inde i december, og det fryser 9 grader, selvom solen skinner. Alligevel er 2 maskinstationer i gang med at høste majs på en mark ved Spjald i Vestjylland. Maskineriet er indrettet til den sene høst. Ja, men der er jo taget lidt kraftigere metode i brug. Der er kommet bælter på fensnitter, og så har vi så lavet en special kasse til frakørselsvognen, som kan køre over det meste. Langt størstedelen af majshøsten er som regel overstået, når vi når efterårsferien. Men i år har store arealer måtte vente. Vejret har drillet i hele vækstsæsonen, og majsen blev i maj sået senere end normalt. Og så har kolberne også været sent moden i år, på grund af manglende varme i forår og sommer. Vi har også haft problem med fører, jo, at det har været meget vådt at køre på grund af den meget nedbør her i efteråret. Landmænd og maskinstationer har derfor gang på gang kørt fast i den dyngvåde jord med de tungt læssede vogne. Det forsinker arbejdet og efterlader dybe spor i marken. Når majsen har fået frost, er det så den samme kvalitet? Som kolbemajs er det ikke, der er det ikke så slemt, men havde det været hele planten, vi skulle have til silomajs, så er det meget vesten, der tør nu. Så der var ikke så god kvalitet, men kolbemajs bliver forholdsvis fornuftige nu. Når man først høster i december, efter et par ugers frost, er stænglen og bladene ikke noget værd som grovfoder til malkekøerne. Landmanden er derfor kun ude efter at få de modne majskolber hjem på gården. De knuste stængler efterlades på jorden, mens majsen blæses op i vognen og køres hjem til landmanden. Her læsses høsten af i fodersiloen og en markstak. Efter mindst 2 ugers lagring og en kontrol af kvaliteten, kan majsen bruges til gårdens 460 malkekøer. Majs udgør op til 3/4 af køernes foder. Det her, vi kolbehøster, det er omkring 39 hektar, der står tilbage, som vi er kørt fra. De skulle jo gerne kunne hjælpe over, at vi kunne spare lidt over kraftfoder. Men hvis ikke vi kan det, så må vi tage op til overvejelse, hvad det er, hvordan vi så sætter os sammen for at udnytte det. Selvom majsen har en værdi på ca. 10.000 kr. Per hektar, er det dyrt at få den høstet så sent med det specielle maskineri. Bælterne på finsnitterne, bare alene, som man normalvis ikke kører med, de koster ja, ca. 400.000, så det er ikke sådan noget, at alle har, nej. Maskinstationens folk er også kun interesseret i, at arbejdet går så let som muligt. Ja, det er jo rart at sidde inde i førerhuset, når den kører fast og skal trækkes op, og det hele står med mug op til over trækkrogene, så er det ikke så spændende. Men når det kører, og vi sidder inde i kabinen, går det jo fint jo. Men det er jo egentlig også godt nok at have det arbejde på et tidspunkt på året, hvor I ikke har så meget andet. Jo, det, ja, nu skulle vi have ryget sne jo. Men det giver jo en lidt længere sæson jo ved nogle kunder, som vi ellers ikke kører ved. Majs er en forholdsvis ny afgrøde i dansk landbrug, men har på få årtier fået en dominerende rolle på markerne. Især som en meget vigtig afgrøde til malkekøernes grovfoder i form af ensilage. Ofte blandet med græs. Køerne fik tidligere mange sukkerroer, men siden 1996 har majsarealet været større end roemarkerne, som i dag er et sjældent syn. Nye majssorter har i de seneste år givet mulighed for at dyrke majs til modenhed.
De gule kolber bruges derfor også i stigende grad til svinefoder og kan erstatte dyrt korn og foderimport fra udlandet. Majs dyrkes også til produktion af bioetanol, der er et vigtigt supplement til benzin.